Skyder han nu? Oh my god. Hej sammen og velkommen til den her video. I dag der tænker jeg, at vi skal hygge lidt med noget Counter-Strike. Så skal bare komme ind i en kamp. Eller der er en match eller hvad. Jeg tænker vi starter med noget Dust 2. Det er det man kalder den klassiske. Men lad os bare komme ind i det. Og så selvfølgelig tage ned videoen og smid et like og subscribe for mere Counter-Strike. Jeg tror vi starter med at være terroristerne. Så tror jeg vi vælger det andet bagefter. Ja. Den der. Første kill. Okay. Det var ikke så godt det der. Nu kører vi AVP. Den der. Faktisk ret god med AVP. Men den kræver også lidt øvelse for at bruge den. Hvis du ikke rammer, så er du helt fucked, fordi der kan bare nemt skyde dig. Nu skyder ham. Jeg ved ikke dem. Nej. Det er bare lige mod hinanden, eller hvad? Jeg ved det ikke helt, jeg tror jeg går tilbage, fordi det er ikke en rigtig kamp. Nå, det er et deathmatch. Så er det klart, at det var sådan. Så må det være casual. Ja. Sådan der. Det skulle gerne være sådan der. Så tror jeg vi er det rigtige. Jamen det er det. Bare så godt med det opvarmning, kan man sige. Så nu er vi klar til, at det bliver det rigtige. Og jeg tror jeg køber den her. Så er vi klar. Så det var mig, der skal plante bomben. I'm waiting here. Civilian, I need help here. Og de løbet hen, jeg tror, står her. Det hygger det her med noget CS2 samtidig. Sådan der. Så jeg kan også dræbe det. Men der, så det er også ham. Så vi 2 mod 2 her til sidst. Jeg skulle plante bomben. Det kan være ham der laver. Så jeg planter den her op. What is happening? Likely be I planted the bomb. Bomb has been planted. Så han skal bare svare den. Så vil de ikke komme op og få den. Nægt, du kommer nogen. Det kan være, de kommer lige pludselig. Wait. Headshot. Det var godt. We are going to win. Så jeg kan gå væk her. Terrorists win. Men det er vant til gengæld.
Og det er jo det vigtigste, kan man sige. Så nu tror jeg tager en AK-47 og den der. Så jeg tager det samme sted som før. Det gør de. Jeg tager det. Der står en til. Watch out, sniper! Smoke! Stadig står der. Og en medspiller der. Jeg vil høre nogen, der skyder. Så vil jeg skulle spille online i en af de næste videoer. Det er selvfølgelig noget, jeg vil se. Men jeg tror godt, vi planter den nu. Activating the bomb. Check in. Bomb has been planted. All clear. Jeg går vores medspiller der. Så han tager der, så kan jeg... Måske et dårligt sted at stå der. Måske her. Sail down to 2. Så mod 2 her til sidst. Så medspiller han også her. Men vi også den her rundt. 2-0. Det går ret godt. Så... Nej, vi døde jo ikke, så vi har bare... Let us go! Jeg tror bare, vi kører med AK-47 igen. Det gik ret godt før, kan man sige. Sniper! Det var godt det der. I'm under fire. Jeg hørte, at de ikke fik mig der. Men hold kæft, jeg fik et chok der. Jeg fik ikke engang mistet noget liv. Ja, tak. Only one left. Stadig 100 liv. De er ret dårlige til at ramme. Det er 4 mod 1, så vi burde vinde den her. Jeg har dræbt 3 i den her runde. Jeg har dræbt 7, så det er ret godt. Ja, tak. Jeg dræbt 4 den her runde, så jeg har dræbt 8. Det er ret godt. Jeg har haft 8 kill. Vi holder ikke hos for det kan vi lige så godt, når vi ikke dør. Altså bare spiller penge og købe nye våben. Vi prøver at tage den anden vej nu. Jeg håber vi ikke løber ind i dem her. Nej. Hvordan fik han mig der? Umuligt jeg ikke ramte ham. Så ramte jeg ham kun med 4. Hold op, det er dårligt. Nu er vores min holdkammerat kun 1 mod alle fra deres hold. Så vi taber nok den her. Tabte den her. Vi fører til en stadig 3-1. Så vi bare håber vi ikke
Vi giver dem alt for mange wins nu. Vi skulle jo helst vinde. Så nu skal det ikke købe nyt våben. Vil du prøve en AVP? We kill them. Tror jeg, vi gør. We go home. Der er bare nogle headshots, der skal til. Jeg tror, jeg skal fylde de andre. Just it. Grenade out. Three left. Okay. Jeg skal ud der igen. What do you see? Og det er han, men det er også med AVP, så skal man... Det kun i nogle visse situationer, den er sådan rigtig god at bruge, fordi det er en sammen på det her normale våben, det er jo ikke den der dårlige pistol. Det er jo ikke så godt. Du kan ikke lige se ham. Han har dræbt ham der. Okay, nu er jeg 1 mod 3. Planted. Så Bomb has been planted. ja. Nej. Ja tak. Oh shit. Nej, det var fandme dårligt det der. Ja tak. Det var fandme godt det der. Der kan I se, i sådan nogle situationer, at AVP'en er god. They cannot stop us now. Lige sjovt det. Sådan er heldigvis. Let's call my brother. Den kills her også nu. Har jeg 11. 5 runder. Det er altså ret godt. Pilot here. I need help here. Jeg tager den der. Så er en røggranat op. Så der var to ting op her. One left. Røggranat er en høj eksplosiv granat. Det er jo ret godt. Throw in smoke. Dem her. Så må jeg det er godt gøre det nu. I'm planted. Bomb has been planted. Tak så meget. Det er måske ikke lige det bedste tidspunkt at sætte våbnene, da vi alle sagt nu. Ja. Clear. Så nu er de kun 2 tilbage. Det var hurtigt, de mistede alle. Nærmest alle deres.
2 mod 2. Jeg bare plante nu. Activating the bomb. Tabte det. Alt ramte den ikke. Okay, det ved heldigvis ikke. Vi er stadig foran 5-2. Så vi burde stadig vinde den her. I'll stay here. Gør med den her. Ja tak. Den kan vi nogen. Sure. To my left. Ja tak. One idiot left. I'm under fire. Okay, den her. Planted. Så er den her. Sætter mig her. Sådan. Det gik ret godt den der rundt. Nu er vi kun 2 runder. Skal vi bare lige vinde den. Så vinder vi det her spil. Jeg kan ikke sige ham der. Ja tak. Only one man left. To mod 1. Kun dræbte en i den her runde, så det lige var den bedste runde. Men det er stadig okay. Nej. Så er det bare her. Nice. Jeg skal simpelthen huske at plante bomben. Det er så dumt, jeg glemmer det. Så skal vi bedre til at øjne tiden. Så jeg bare lige huske at blive bedre til. Den er ret dum.
Fordi vi var 2 mod 1. Tak. That makes 3 left. Clear. To my left. Hvor de sidste 2 er henne. Jeg vil dræbe dem. Så jeg skulle tage på den, så jeg glemmer det igen. I'm planted. Ja. Jeg har øje med. Men de kommer og tager den. Tak. Der er kun en tilbage hjemme. One left. Tak. Vent. Left on your graves. Du kan bare vinde den sidste runde. The bomb is sticking down. Nej, den nåede det. Det troede jeg ikke. Okay, det går nok. Jeg har stadig 10.000, så det er fedt. Det her maksimum. Det går nok. Nu tager jeg en AK-47 igen. Grenade! Help here! Just need help! Now to Jeg kan lige skrue det ind der. Tak. one man left. Der var lige kun en tilbage. Eller dernede. Nå, er det. Så er det her. What is happening? Clear. Ja, tak. Terrorists win. Så er vi det her spil. Det var ret We godt. have defeated them. Og jeg blev triven. Flest runder med 3 drab, og den havde jeg 4 runder. Det var ret godt. Vi vandt 8-3. Det var ret godt. Men hvad tænker vi? Jeg tænker bare, at vi hopper ind i endnu et spil, hvor vi så spiller som counter-terrorister. Okay, så har vi counter-terrorister, og så er det bare for nogle kills. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Spotted the bomb carrier. Så jeg står her. Jeg lige kill der. Ja tak.
Det var det andet kill der. Okay, de er kun tryk det der, jeg tror det er hernede. Okay, han var altså lige hovedet. Det er godt. Nu har de jeg vil godt lave en drab. Jeg har kun 4 i livet. Så vi skal faktisk bare ramme mig nu, så det gør jeg. Men det gør de heldigvis ikke. Så jeg tror ikke vi var Nova, det plejer faktisk at være ret gode med. Du vil bare ramme den sådan max 2 gange, så har du kill. Stay frosty, sniper. Det er ret god. Under fire. Repeat. Det er ikke fedt så. Fuck. Hvordan kan han ramme med det? Hvorfor ramte han ikke ramme den anden? Ja, jeg tror jeg bare håber vi stadig vinder her. Okay, de har plantet bomben nu, så skal vi kunne frakoble. Hvis de overhovedet finder ud af det. Okay, han sigter dårligt ham der. De her bots, de er jo helt... De er jo skræk. Okay, der er 3 mod 1 der. Der er ikke så meget at gøre for ham der. Tror jeg vi tager. Oh, crap. They're down to 2. Nu står den 1-1. Vi er mindst ikke bagud. Hvis vi overhovedet skal tage noget positivt med fra det der. Men jeg tror jeg tager Nova igen. Let's give it to the boys. Sådan en der, så er det det vi kører med. I see the bomb carrier. We've got a sniper. Tak. There's 3 left. Det er derfor. Og så mange liv jeg har. That makes 2 left. 6-7. Det er ret godt. Der står en her. Ja tak. Derfor Nova en ro. 1 left now. Ja tak. Right on, you're right Jeg on. fik 3 kills i den her runde. Job Yeah, well I got done there, son. Nu er vi foran 2-1. Så tror jeg beholder det her jeg har. Go, go, go. Der er en der. Flashbang. Der er ham her. Der er en der. Han er der ikke nu. Han står lige der. Højt min holdkammerat også er her. Han er der nu. 2 guys left. Han er der. Han er nok herhenne nu. One Piker left. Og jeg kan komme lidt meget der skal ham nu. Tror jeg. Vi er 2 mod 1 nu, skal være så varmt han ikke får fat i pumpen og planter den.
Okay, det gjorde han så. Lige der sagde det. Jeg tror, at det er B, han har gjort det. Status. Ja tak. None left. Har de gjort det her? Defusing. Ja tak. Fra Nordic. Efter Bandry. Så er det 3 nu. Det går det ret godt. We're getting stuck right into them. Har det været sammen her? Let's go. Ja. Jeg vil til at kaste den før. Hvor kom han fra? Kom han bagfra? Så der er ikke så meget at gøre. Vi står sådan. Den her. Need help. Det plejer at være mig, der skulle kæve ud med alle sammen. Og jeg overhovedet har en chance for at vinde. Ja, vi taber nok den her. Han står bare stille. Planter de på dem. Bomb has been planted. Let's get that bomb. Det var kun en tilbage. Han er jo fat svag. Well, you made it right after this, didn't you? Tager vi. Terrorists win. Tab den der game. I stedet for en 3-2. Så jeg håber, vi ikke giver dem alt for mange point. Fordi vi skal jo helst stadig ind med at vinde. Så... Skal vi prøve en AVP nu? Tror jeg gør. Jeg har alligevel mange penge. He's got the bomb. I'm getting pounded here. Så jeg tager dem op her. Watch out, sniper. Så min holdkammerat bare. Så hvis de kommer der, så skyder han dem. Der er nogen heroppe. Watch out. Det er det ikke. 2 targets left. Jeg prøver at gøre det her. Ja, nej, ja. Roger. Push. Well, that bomb's not going to defuse itself now. That makes one. Holdkammerat han der. I'm defusing the bomb. Ja tak. Bomb has been defused. Lad den rundt. Øj, vi får en 4-2. We're really laying into them. Det er ret godt. Så vi holder det her. Det går jo ret godt. Right, lads. We're on. Sniper. Nu er den her. Okay, bra. Jeg har sådan en holdkammerat der. Jeg kan skyde, hvis de kommer der.
Så er der lige at have klar med en AVP. That makes 3. Vi har også ham der står der. Så vil jeg sgu række mig lidt rundt. Her. Så her. Report in. God til at gemme sig først. Så er vi i gang for, at vi kommer og nakker dem med vores guns. Bomb carrier downrange. Det skal man jo ikke kunne afvise. Det vil se over. That makes 1 left. Eller hvad? Okay, vi er 5 mod 1. Så vi burde vinde den her. Lost him. Vi kan ikke Way kæde. to go, boys. Der er en til der. Bomb carrier spotted. Ja, han opkærner så. Ej, jeg tror jeg fik den der. Down to 2. Hvis jeg ikke havde ramt der, så havde jeg min 100% gjort det. I've still got 1 out there. Det er 3 mod 1. Det går ret godt. Han kæmper sig herinde. Ligner det ikke. Check in. Det var en Clear. Var der lige så. Hvor er han hen? Ja. Ja, tak. Et stop der. Fik vi 2 kills i den her rundt. Og i alt 9 kills. Ret godt. Vi må lige vinde de sidste 2 runder her. Come on, chop, chop. Vinder vi her. That's enough of that. Ja, tak. That's 3 left. Shit. Ja, okay. Der er ikke så meget at gøre der. Men jeg fik lige et point. Jeg sagde 3. Jeg kan stadig vundet 3 flere end dem, så... Så jeg mener, vi fejler helt nu, så burde vi stadig vinde. Move it. Bare tager en AOG nu. Den er også okay. Det er selvfølgelig ikke bedste våben, men Okay. den tror jeg prøver nu. Spotted the bomb carrier. Okay, kom med her så. Det er bare sørge for, at de ikke får den samlet op. Kom ikke her, den der bliver skudt her. Det her. Så jeg fik ham. That makes 3. Så måske. Det er også irriterende, at han står lige der. Skyd ham nu. Oh my god. Jeg ved ikke, hvad der foregår nu. Det er jo elendigt det her.
Move it, Fuck, son. han lå på igen. Oh shit. I think I help him. Oh my god. Bomb has been planted. It's on the beat. Need backup. Bye. No. Skal jeg altså vinde den her? I heard something. Jeg tager den. Jeg tager den. Counter-terrorists win. Det var godt det der. All right, all right. Når vi kun vinde den sidste her, så vinder vi. Vi skulle gerne vinde den her. They're going to wish they were never Jeg er en prøve på ikke at blive nærmest tabt. Jeg tror jeg venter den her. That's a Gå copy. helt frem. Jeg skulle tage her. Så gå frem. Bomb carriers. Help. Og just nogle gange. He's got the bomb. I think the bomb carrier. Three guys left. Headshot. Two fellas left. Det var godt det der. Vi sætter 2 mod 2 nu. I hvert fald sørge for, at de ikke planter nu, eller anbringer bomben nu. Det vil de helst gerne lade være med. Det er sådan en flashbang op. Se, hvad de gør. Good stuff. Hvad gør den her? Bingo, bango, bongo. Bish, bash, bosh. Gør vi den her også? Det var ret godt. Men så tænker jeg, at vi runder af nu. Og hvis du har nydt den her video, så husk at smide et like, og selvfølgelig subscribe for mere Counter-Strike content. Og så er der link til min anden kanal nede i beskrivelsen, som I kan tjekke ud, hvis I har lyst til det. Ellers så ses vi bare i den næste video.